Velkommen til denne Alt om Autocamperens videoguide nummer 6. Denne videoguide vil fortælle dig om det fantastiske pladskort, som Alt om Autocamperen har udarbejdet. Pladskortet kan du bruge som inspiration til autocamperpladser, tømmepladser og ganske almindelige parkeringspladser. Og husk, at fordelen ved disse videoguides er, at du altid kan se dem igen og igen og igen, alt det du overhovedet har brug for. Du kan også stoppe dem undervejs, starte forfra og i det hele taget få præcis den glæde af dem, som svarer til det behov du har for hjælp. Der er 2 forskellige måder, hvorpå du kan finde frem til Alt om Autocamperens pladskort. Den ene måde er ved at gå ind på fællesforum.dk, og som du kan se på min skærm lige nu, så er jeg gået ind på netop fællesforum.dk. Her scroller jeg lidt ned på siden, og nede under det felt, som hedder Autocamperpladser i ind- og udland, har jeg et felt, som hedder Alt om Autocamperens pladser på Google Kort. Jeg klikker på kortet, og nu kan du se, at jeg kommer frem til Alt om Autocamperens pladskort. Den anden mulighed for at finde frem til Alt om Autocamperens pladskort er ved at åbne for siden, der hedder altomautocamperen.dk, og som du kan se på min side lige nu, så er jeg her på altomautocamperen.dk. Her har jeg i menuen op for oven et sted, der hedder pladskort. Den klikker jeg på, og når jeg kommer ind under pladskort, så får jeg her et link, som åbner kortet med alle pladserne, som Alt om Autocamperen har samlet sammen til dig. Jeg klikker på linket, og igen kan vi se, at jeg kommer frem til det samme kort, som jeg kom ind på før. Du kan altså både tilgå vores pladskort via altomautocamperen.dk, men du kan også tilgå det via fællesforum.dk. Når vi åbner Alt om Autocamperens pladskort, så vil du kunne se, at der her på kortet er et kors. Den position, som korset har, det kan vi få de præcise koordinater på. Vi kan nemlig kigge herop i øverste højre hjørne af kortet. Der har vi de præcise koordinater for den placering, som kortet har lige nu og her. Men du kan flytte kortet, således at korset her peger på en anden position, fuldstændig som det passer med, hvor du er, eller hvor du gerne vil finde pladser. For at flytte kortet til en ny position, så klikker du med musen på kortet, og samtidig med at du holder musen nede, kan du trække kortet til en ny position. Jeg holder min musetast nede, og jeg kan se, at her ændrer min cursor sig til en hånd, og jeg kan nu trække kortet rundt, således at det kors, vi ser i midten, flytter sig og flytter sin position. Og når den flytter position, så vil vi også se, at heroppe, der skifter koordinaterne samtidig med. Hvis vi gerne vil zoome vores kort enten ind eller ud, så er der 2 muligheder for det. Man kan enten rulle med hjulet på sin mus, eller man kan bruge plus- og minusknapperne, som vi kan se hernede i nederste højre hjørne af kortet. Jeg prøver at trykke på plus, og det gør jeg nogle gange, for at komme lidt tættere på kortet. Lige nu vil jeg så gerne have mit kort trukket væk fra der, hvor det er nu, og lidt op til Danmark, så jeg holder min musetast nede og trækker kortet hen til det sted, jeg gerne vil være. Nu kan vi se, at jeg er kommet op på den danske del af kortet, og her vil jeg gerne fortælle lidt om farverne på de forskellige pladser. Som du kan se, så består kortet af nogle forskellige runde ikoner, og de her runde ikoner, de er i henholdsvis blå, grønne og gule, og årsagen til, at de er lavet i forskellige farver, er, at det er forskellige typer af pladser, der er tale om. De gule pladser er markeret med gul, fordi det er parkeringsområder, det vil sige, det er helt uofficielle parkeringspladser, som ikke nødvendigvis er tilegnet autocamper, og man parkerer derfor under eget ansvar på disse pladser.
De grønne pladser er tømmestationer, det vil sige steder, hvor vi kan komme af med vores vand eller kan tømme vores toilet. Og disse pladser kan du også se inde i vores fællesforum. De blå pladser er deciderede autocamperpladser, altså pladser, som er særligt indrettet til autocamper, og dem kan du så også for en stor dels vedkommende læse mere om inde på vores forum, men det vil jeg lige vende tilbage til. Men inden jeg vil fortælle mere om pladserne, så vil jeg lige fortælle en lille smule om den menu, som vi har heroppe i øverste venstre side af kortet. Aller yderst til venstre, der ser I vores logo, altomautocamperen.dk's logo. Klikker vi på den, så kommer vi direkte til altomautocamperen.dk's hjemmeside. Ved siden af her, der kan vi klikke på fællesforum, og her kommer vi så direkte hen til fællesforum.dk. Det var her, vi blandt andet kunne finde kortet, men også her, vi kan drøfte stort og småt omkring vores autocamper. Her ved siden af, der har vi mulighed for at klikke på information. Det øverste fortæller noget om alt om autocamper og fællesforum, og skulle du ikke allerede være medlem, så har du også en mulighed for at tilmelde dig direkte ved at klikke på linket her. Ved siden af, der har vi masser af forskellige link, som alle sammen har at gøre med autocamperpladser og tømmesteder i Danmark, men også i en stor del af de andre europæiske lande. Og sidst, men ikke mindst, har vi funktionen lag. Lige nu kan vi se, at de lag, der er slået til, når jeg åbner kortet, er fællesforum, parkering og ruter. Men vi bestemmer selv, hvor mange lag vi vil have på vores kort. Og når vi her taler om lag, så er det også helt identisk med antallet af pladser, vi gerne vil se på vores kort. Hvis vi slår de to fra, parkering og ruter her, ved at fjerne hakket, så vil vi kunne se, at en del af de pladser, der før var på kortet, de forsvinder. Lige nu er det kun det lag af pladser, som er oprettet på fællesforum, som kan ses på kortet. Men hvis jeg for eksempel vil have de pladser, som stammer fra parkering med, eller jeg vil have de pladser, som stammer fra camperparkering med, jamen så klikker vi bare på kortet. Og nu kan vi så se, at der pludselig er mange flere markeringer på kortet over forskellige steder, som man kan benytte, når man kommer med sin autocamper. Jeg klikker på camperparkering igen, lige for at det ikke skal se så uoverskueligt ud, men jeg kan i stedet klikke på enten Boratlas og få deres pladser med. Jeg kan klikke på Husbilklubben og få deres pladser med. Og som I kan se, så er antallet af lag, der er slået til på kortet, fuldstændig identisk med, hvor mange pladser vises der. Det vil altså sige, at lagene afgør, om du ser pladser udelukkende for fællesforum, så er det kun den, der er slået til, eller om du også ser dem for parkering, for Boratlas og Husbilklubben. Og ønsker du ikke alle sammen slået til, så fjerner du bare hakket her igen, og det gør du ganske enkelt bare ved at klikke på det med musen. Jeg lukker for min lag, og lige nu har jeg derfor begrænset antal pladser frem, men det gør kortet en lille smule mere overskueligt at se på lige nu her, mens vi gennemgår, hvordan du bedst kan bruge kortet. Hvis vi så skal kigge lidt mere på pladserne, som jeg lovede før, så skal du vide, at hvis du klikker på et af de her ikoner med pladser, så kommer der et skilt frem, som fortæller dig nogle forskellige informationer omkring pladsen. Jeg klikker på en tilfældig her, og som vi kan se, så får jeg nu nogle informationer. Den plads, jeg klikker på, det er en plads, der ligger ved Hobro Lystbådehavn, og jeg får koordinaterne, som er opgivet her sammen med informationerne. Koordinaterne er opgivet i både grader, minutter og sekunder, men også med decimalgrader. Disse kan tastes ind i din GPS, så du kan køre direkte efter dem. Herefter kan du klikke på Fællesforum, og nu kan du se, at den beskrivelse, som er lagt ind i Fællesforum omkring pladsen, den kan du se her på skærmen. Det skal lige siges, at hvis du skal ind og læse om pladserne og se, hvad der er beskrevet om dem, så skal du være logget ind på fællesforum.dk. Hvis du ikke allerede er medlem,
og derfor ikke har adgang til fællesforum, så kan du tilmelde dig, som jeg beskrev det tidligere, og er du allerede medlem, så bruger du bare den brugernavn og adgangskode, du allerede har fået tildelt. På beskrivelsen her kan vi se, hvem det er, der har lavet beskrivelsen, men vi kan også se, der står noget om, hvad koster pladsen, hvad får man med i prisen, hvor mange kan der holde der, osv. osv. Og her kan vi se, at brugeren også har skrevet en kort besked, dejligt fint sted, fint område, også naturmæssigt. Vi kan også scrolle lidt ned på vores skærm og se, hvis der ligger nogle forskellige billeder, så har vi også adgang til dem herinde. Jeg går tilbage til kortet igen. Det gør jeg ved at klikke på min fane heroppe foran, hvor jeg havde kortet åbent. Og her kan vi se, at der faktisk også er en tekst, der hedder Naviger til pladsen. Hvis jeg klikker på Naviger til pladsen, så kan vi se, at i mit tilfælde, fordi jeg sidder ved en computer, så åbner Google Maps og fortæller mig, hvor pladsen er henne. Jeg får her positionen på pladsen, og hvis jeg skriver den adresse ind, som jeg tager udgangspunkt i, så vil jeg få en præcis kørselsvejledning til pladsen. Det skal dog lige siges, at hvis man sidder med en telefon eller en iPad eller en anden form for tablet, så kan det være en helt anden app, der åbner sig, hvis det er den, man bruger normalt til navigation. Hvis du gerne vil se lidt nærmere på omgivelserne omkring pladsen, så har du, når du benytter Google Maps, også mulighed for at benytte det, der hedder Google Street View. I det tilfælde, så går du herned i nederste højre hjørne af skærmen, og her kan du se den her lille gule mand. Ham kan du tage fat i, hvis du holder din museknap nede, når du er inde over ham, og så kan du trække ham herop på kortet. Og de her steder, hvor der er markeret med blåt, der er der billeder fra Google Street View, og her kan du så se, hvordan tingene ser ud. Jeg placerer manden her, og nu kan jeg se omgivelserne omkring den her autocamperplads. Jeg kan flytte mig ved at tage fat i mit kort, holde musetast nede og trække billedet, fuldstændig ligesom vi gjorde med kortet før. Så kan vi se på omgivelserne rundt omkring den her autocamperplads. Hvis ikke Google Street View har været helt tæt på pladsen, så kommer vi ikke helt tæt på. Det er lidt forskelligt. Jeg kan nu gå tilbage til mit kort ved at gå herop i øverste venstre hjørne, klikke på pilen, der viser tilbage, og nu er jeg så tilbage til mit kort, hvor jeg var før. Jeg vil nu gerne tilbage til mit kort, så jeg lukker for Google Maps heroppe igen ved at klikke på krydset, og nu kan vi se, at jeg er tilbage på kortet, og når jeg ikke længere vil se på tingene omkring lige præcis den her plads, så går jeg bare lige op på det lille kryds og klikker på den, så forsvinder den boks, der her var åben. Hvis du holder et sted ude i verden, og du gerne vil vide, hvilke pladser der er i nærheden, så kan du benytte den funktion, der ligger hernede i nederste venstre hjørne, som hedder Vis min position. Hvis jeg klikker på den nu, så får jeg at vide, at jeg sidder og optager denne video et sted inde på Frederiksberg, men hvis du holder et andet sted, så er det naturligvis den position, du får opgivet. Det skal i den sammenhæng lige tilføjes, at hvis du sidder og arbejder på en mobil eller en tablet, der ikke i forvejen er indstillet til at dele din position, så vil du blive spurgt, om du vil tillade det. Det er nødvendigt, at du tillader deling af position, hvis du vil have vist, hvor du holder henne. Jeg vil nu lukke ned for min position igen. Det gør jeg ved at trykke på det lille kryds, så forsvinder den. Du kan også søge efter koordinater på pladskortet, og det kan du gøre, hvis du går herop ved det lille forstørrelsesglas, som betyder søg. Hvis jeg klikker på den, så kan jeg indtaste koordinater på lige præcis det sted, jeg gerne vil søge frem til. Her er det jo selvfølgelig vigtigt, at koordinaterne bliver opgivet helt præcis, ellers er der ingen chance for, at kortet finder dem. Her i søgefeltet indtaster jeg de koordinater, som jeg gerne vil søge efter. I det her tilfælde har jeg trykket 53, 51, 51, N, og så et komma, og så 9, 19, 2, E.
Jeg trykker derefter på søgefeltet. Og som vi kan se, så er lige præcis det her koordinat et plads, som ligger her nede i Burgdorf i Tyskland. Som jeg nævnte lige først, så er det utrolig vigtigt, at hvis søgefeltet skal genkende koordinaterne, så skal de være indtastet helt korrekt. De skal indtastes i et bestemt format, og ved almindelig indtastning ved hjælp af tastaturet kan koordinatet indtastes som grader, minutter og sekunder, og grader, minutter og sekunder vest og nord. Det vil sige, at først indtastes breddegrad, derefter et mellemrum, så minutter, og derefter endnu et mellemrum, så sekunder, og derefter endnu et mellemrum, og så er det om det er nord eller det er syd, dermed stort N eller et stort S. For at adskille bredde og længde angivelserne indtastes et komma. Så indtastes længdegrad, minutter og sekunder, og derefter om det er stort W eller stort E, alt efter om det er vest eller øst, og det indtastes helt efter samme måde som bredden. På samme måde kan decimalgrader indtastes, decimalgrad, decimalgrad. Breddegraden skal altid indtastes først, uanset om det er grader, minutter, sekunder, eller det er decimalgrader, der indtastes. Har du et koordinat fra Google Maps, kan det direkte kopieres ind i søgefeltet, og derefter kan du bare trykke på søgeknappen. Men der er også en anden mulighed for at søge. Jeg kan nemlig søge på stednavn. Det er her vigtigt at holde fast ved, at det ikke er godt at bruge pladsnavnet. Det kan kortet ikke finde ud af. Men hvis jeg går herop og igen trykker på min søgefelt, sletter mine koordinater fra tidligere og skriver for eksempel her Ringkøbing, så kan vi se, at kortet tager os direkte til Ringkøbing. Og her kan jeg også se, at der faktisk er en plads, som jeg kan klikke på og få de samme oplysninger, som vi så tidligere i denne video. Inden vi lige afslutter denne lille videoguide til brug for alt om AutoCamperens pladskort, vil jeg lige vise en lille funktion, som vi kom lidt hurtigt hen over før. Jeg går herop i lag igen, og nu klikker jeg pladserne fællesforum og parkering fra, så det eneste jeg har tilbage, det er ruter. Jeg zoomer mit kort en lille smule ud, så jeg bedre kan se lidt længere ned i Europa, og her trækker jeg lige mit kort op igen. Og hernede, der kan vi se et eksempel på en af de ruter, som er lagt ind på kortet. Her er der tale om vinrute, og hvis jeg klikker på de enkelte bogstaver, så får jeg bynavnene, og når jeg kommer lidt tættere på kortet, så vil jeg også kunne se, hvad det helt præcis er for en vej, der er blevet kørt. Og jeg kan se, hvad det er for nogle byer, som ruten går igennem. Jeg vil her afslutte denne lille videoguide i brugen af altomautocamperen.dk's pladskort. Jeg håber, du har fået lidt inspiration til, hvordan du kan bruge kortet. Har du yderligere spørgsmål, så er du naturligvis meget velkommen til at stille dem inde i fællesforum.dk, og du er også velkommen til at sende en mail til en af os, der står bag ved altomautocamperen.dk. Tak for denne gang. Vi høres ved i en af de andre videoguides.